Hej og velkommen til Kendes Teknik. Vi skal se på et lille stykke udstyr, som jeg synes er ret fantastisk. Det er en, en simpel udgave af kommercielt meget, meget avancerede ting. Det er fra Unify, og det er simpelthen sådan en lille en her. Det er den er ret vild, synes jeg. Hernede, der har vi til SPF og QSPF, altså 100 gigabit og 10 gigabit fiberopkoblinger, eller SPF-opkoblinger. Interfacet, det er meget, meget enkelt. Insert og transceiver-skjorten. Nu har jeg ikke nogen transceiver til overs, men jeg har sådan nogle DAC-kabler, som de hedder. Det er Direct Attached Copper, og det er, hvis man har en SFP-port, og der ikke er så lang afstand, så kan man købe, med god fornuft købe DAC-kabler, som passer i de her SFP-porter. Så kan du køre 10 gigabit på de her. Og det, der er helt humlen, det er, at hvis man som mig har stået ude i et hostingcenter, og stået med den forkerte receiver, fordi man står med et eller andet stykke udstyr, der absolut kun vil bruge et bestemt mærke, Cisco for eksempel, så må man afbryde sit arbejde, og så vente på, at man får en Cisco af de her SFP'er. Det behøver vi faktisk ikke, når vi har det her lille værktøj. Så hvis jeg putter den her ind i her, det er en Unify, det skal lige vende så. Det er en Unify, og så kan jeg se her, så kan jeg write copy, og jeg kan også infoet om den, så træder infoen, så kan vi se her, den siger serienummer, og den siger noget wavelength. Der er ikke wavelength på den her, fordi det er Direct Attached Copper. Men det her, det fortæller alt om enheden. Så kan vi prøve at sige copy. Så siger den, fjern den. Men nu har den altså hentet informationerne om Unify. Så har jeg et andet kabel her. Og det er et Dell-kabel. Prøv at sætte det i. Så siger vi igen. Det er det info. Kommer der igen noget serienummer op og sådan noget. Men hvis det nu var sådan, at Unify ikke ville æde andre end Unify, så kunne jeg simpelthen trykke på write her. Så skriver den Unify-profilen ned i denne her. Det vil sige, hvis jeg sætter det her kabel i noget udstyr, det er selvfølgelig også kodet den anden ende, men så tror den, at det er et Unify-udstyr, og ikke Dell-udstyr. Nu Dell og Unify, det er ikke de værste på markedet. Der er Cisco og Juniper og sådan noget, de er meget, meget værre. Men med den her, der kan jeg simpelthen fortælle dem, at jamen, det er et Cisco-kabel, eller det er et Juniper-kabel, eller det er whatever. Simpelthen, hvis jeg har et lignende stykke udstyr, så kan jeg kopiere det over på denne her tredjeparts leverandør. Og de fleste af dem, de køber faktisk den samme transceiver. Det her, det kaldes transceiver. Det samme sted. Det vil sige, de putter bare på, at nu hedder den Cisco, eller nu hedder den Juniper, eller et eller andet. Så det er egentlig den samme transceiver. Men de vil bare kun acceptere, hvis der står det rigtige på den. Så derfor så kan den her, den kan altså redde ens rumpe. Så kan man, hvis man har en god forbindelse, selvfølgelig, når man står derude om aftenen i et hostingcenter, og alt er lukket, så kan man lige ringe til sin kammerat og sige, jeg skal lige bruge et par mere, og så det er ligegyldigt, hvad det er, for jeg har jo en i forvejen, og så kan jeg kopiere over, og så kan jeg få udstyret op og køre. Så har jeg ikke nedetid. Og det er netop det, vi prøver at undgå, når vi kører sådan noget. Det er nedetid. Det er det værste, der kan være. Så det her, det er altså en vind i nøden, vil jeg sige. Der er meget, meget mere avancerede stykker af udstyr end denne her. Altså der er, man kan få nogen, hvor man ikke behøver at have en kilde, men den har al informationen i sig. Og det er rigtig fint, men den her, den koster 49 euro. Så det er godt nok ikke meget. Det er et ret vildt lille stykke værktøj, synes jeg. Det er jo ikke fordi DAC-kabler, nu er det kun fordi jeg ikke har nogle transceiver i øjeblikket. Ja, jeg har et eller andet sted, jeg kan bare ikke finde dem. Men derfor så var det lige nødvendigt at bruge dem her som eksempel. På den her måde, så kan du altså fortælle den her lille transceiver, at nu er det en
Dell, eller en Unify, eller en Cisco, eller en Juniper, eller et eller andet, så bliver kablet accepteret, selvom du ikke har det rigtige, eller stikket bliver accepteret. Det her, der er jo ofte en fiber i, hvis det er længere afstand, og der kan man jo køre flere kilometer. Det er jo også derfor, fiber hjemme hos dig, for eksempel, det er faktisk den her teknologi, der sidder her. Den kører ind i noget kobber, og så sidder der en lille laser og en lille læser hernede, og ja, så sender den data over det. Det var egentlig det hele. Jeg synes bare, den var virkelig, virkelig sej. Så den vil jeg altså lige vise. Og tusind tak, Morten, for at jeg fik lov til at få sådan en af dig. Fordi jeg har godt nok kigget på den lang tid, men hver gang jeg kiggede, så var den altså udsolgt. Og det er så et stykke tid siden, jeg har kigget, men det var rigtig fedt. Tusind tak for det. Ja, det var en meget kort lille video. Men det er jo de udfordringer, man nu har, når man også arbejder i hostingcentre. Det er, at man står derude klokken 5 om natten, og har ikke nogen kontakter, man kan ringe. Det har man jo næsten altid, men man kan næsten aldrig få fat i præcis det rigtige udstyr, fordi jamen, det har man jo ikke bare liggende. Medmindre man har rigtig, rigtig gode kontakter. Så derfor så er det her en lifesaver i mange situationer. Det er jo ikke sådan, at man skal gå på kompromis med kvalitet, men har man godt udstyr, så kan man altså redde det, så det får en anden identitet, end det havde. Ja, det var alt for mig. Jeg skal sige tak til alle de dejlige støtter af kanalen. Tusind tak for små og store bidrag. Det er virkelig imponerende, synes jeg, at I stadig synes, det her det er spændende stof. Jeg synes jo, det er spændende stof, men jeg kan jo ikke garantere, at det er lige spændende for alle. Så jeg er rigtig glad for, at I stadig synes, der kommer lidt godt en gang imellem. Vi skal også snakke om denne her. Det bliver den næste lille video. Det er nemlig Meos presence sensor. Den er ret interessant, for der er både infrarød og microwave i, og den kører på batteri, og den kører Thread. Så ja, tusind tak til alle støtterne. Der kommer en liste over alle de søde mennesker her, der har hjulpet med stort og småt. Det er også muligt for dig at støtte kanalen, og det er faktisk ikke særlig kompliceret. Du trykker på like på videoen, subscribe på kanalen, og eventuelt trykker på klokken, så du får direkte besked, når der kommer en ny video. Det er også muligt for dig at støtte kanalen lidt mere monetært, og det gør du ved at bruge den her MobilePay, som bliver vist her. Eller hvis du ikke vil bruge MobilePay, eller ikke har MobilePay, ikke ønsker at bruge MobilePay, så er det muligt at bruge PayPal, og det kommer her. For begges vedkommende er det, at alt går ubeskåret til drift og udstyr til kanalen, og sørger for, at vi kan få det her til at hænge lidt bedre sammen. Tak for i dag. Pas rigtig godt på jer selv, og pas godt på hinanden. Hej igen.